Hey, Mommy. How's he hurting her? He made his mommy. There is a house built out of stone, wooden floors, walls and window sills, tables and chairs warmed by all of the dust. This is a place where I don't feel alone. This is a place where I feel at home. Jeg kommer til at tænke på en masse folk, der lider, og folk, der påfører hinanden rigtig meget smerte. Når jeg hører tortur, så tænker jeg på de dårlige ting. Jeg tænker også psykisk tortur, og jeg tænker meget, at tortur det er noget, man bruger på folk, som man gerne vil have en bestemt information ud af. Det er noget, der ikke hører til den her verden. Folk, der bliver taget til fange. Jeg tænker på rædselsfuldt, noget, der bliver gjort mod ens egen vilje, når man kan få traumer af. Det er med til at ødelægge et liv. Så det er for at få svar ud af folk, tænker jeg. Jeg tænker på måder at blive tortureret på. Jeg tænker på, at man prøver at få noget frem i folk, få dem til at fortælle noget, du gerne vil vide, bare for at bruge vold eller sindstortur. Det er ret udbredt, men jeg tror sådan, det foregår i hemmelighed. Ja, altså, det tror jeg så. Altså, jeg tror, mange af de efterretningstjenester, i hvert fald for større lande, altså, jeg tror helt sikkert, de bruger tortur for at få at vide, det er i Chiro. Jeg tror ikke, det er særlig udbredt. Jeg tror, der er mange, jeg tror, der er mange steder, der bruger det, men det er ikke noget, som man hører om. Så jeg tror måske, det er meget udbredt. Jeg tænker, at det er globalt. Der er jo mange former for tortur, så det kan ske overalt. Og ja. Så jeg ved, at der er en del tortur i Mellemøsten, men også i Vesten. Folk ved bare ikke så meget omkring det. Mellemøsten og nogle afrikanske lande har jeg det af. Jeg tænker, at det sker, når hvor der er krig henne. Altså man kan vel sige, at hvis man skal bruge det for at redde andre folk, så kan man vist godt sige, at det er... Så vil jeg synes, det var okay. Men man skulle nok ikke bruge fysisk vold, måske sinds. For at redde nogen, og det er mod en, der har gjort noget meget dårligt, så synes jeg, det er okay. Ja, altså hvis man ved, at han har dræbt nogen, ja. så er det vel en for en. Så redder du bare andre oven i købet. Jeg synes ikke, at man bør bruge tortur mod andre mennesker, da det han piner andre mennesker, og det er ikke i orden. Det er aldrig til at udøve tortur, fordi at det er meget traumatiserende for den person, der oplever det. Jeg synes slet ikke, det er i orden at udøve tortur, men hvis det nu skulle gå så langt, at det angår rigtig mange mennesker og nationens sikkerhed, hvis vi nu skulle tage det eksempel, så ville det måske være en mulighed, men helt klart den sidste. Lidt måske. Overbevist om, at det sker jo i virkeligheden, men jeg ved ikke helt hvordan og hvornår og hvilke steder det gør. Jeg er overbevist om, at det sker over hele verden i et eller andet omfang. Ja, jeg tror, der er mange steder, der bruger tortur, men jeg tror ikke, at det er noget, man snakker højt om, hvis man bruger det. Jeg tror, at alle lande har et forbud mod det, men lige meget hvad, så bliver det udøvet. Det bliver udøvet. Jeg tror ikke, at det bliver brugt her i Danmark. Det håber jeg i hvert fald ikke, men jeg er sikker på, at det stadig bliver brugt rigtig mange andre lande. Der er de her fængselssituationer, hvor man ikke giver mad i flere dage. Det er torturering, og det må politiet gøre. Nej, overhovedet ikke. Jeg tror ikke, det er ulovligt i alle lande, men helt klart i de fleste. I alle lande? Nej, det tror jeg ikke. Det er ikke ulovligt i nogle lande.
Jeg ved i hvert fald, at det bliver brugt af mange forskellige mennesker, af mange forskellige organisationer, der gerne vil have de her informationer. Her i det danske samfund, der har jeg følt, at det sker så meget. Men måske kommer vi lidt længere sådan. Men her, hvor der er krig. Der var der krig, ja. Godt. Ja, efterretningstjenester, som der prøver at få noget ud af folk, som der har gjort noget, og som ved noget. Altså, at det bare er efterretningstjenester i store lande, måske er små. Det kan også godt være det andre steder. Højst sandsynligt er det. Ja, dem, som jeg tror ud over tortur, er dem, som har haft en meget svær barndom, som måske er blevet mishandlet og slået af deres forældre. Det var sådan, du ved, terroristgrupper eller mafiagrupper. Jeg tror, at det er meget magtbedre, altså de der ledere, som udøver tortur mod andre mennesker. Men de gør det muligvis ikke selv, får andre til at gøre jobbet. Og så er det måske sådan nogle, som har haft en meget syg barndom. Jeg vil helst have fysisk, fordi at psyken, den kan ikke bare kureres. Og det kan det fysiske lidt nemmere end det psykiske sind. 100% psykisk tortur. Det er altså fysisk tortur. Dine knogler heler, din hud heler. Fysisk. Altså, jeg tror, jeg vil frygte fysisk mest, men psykisk også skidt.